Hey, vi er Librick. vi er en bande på 5. Og vi hedder Librick, fordi at vi er 5. Og det giver ikke nogen mening, så glem det. Vi har mig. Jeg er Ralle. Jeg hedder Rasmus. Det er Gustav Guffe. Og det her, det er Emil, som der Macho. Og så har vi jer, der er kameramand her. Det er Bastian. Bassemand, Bassi, Bamse, Bumse, det kan ud af. Så har vi en, vi mangler, som ikke lige har her til i dag. Det er Laurits. Det er Lag. Og han hedder Lauri. Han hedder Lauri. Han hedder Lag. Så det er det, vi vil kalde hinanden, når det er, vi kommer til den her tid. Så hvis I forstår det. Ja. Det, vores kanal handler om her, det er, at vi... Pranks. Mad. Ja. Vi tager til rundt i hele Danmark og pranker alle folk og laver skør mad over det hele. Ja. Og vi laver bare generelt. Og vi følger aldrig en optræden. Så kommer jeg. Og så kommer han. Ja. Vi er Librick. Vi ses i næste video. Jeg tager mine penge.